Goddag og velkommen til. I dag skal jeg spille Hearthstone, og det bliver bare mega fedt. Valeera versus Jaina. Betray. You Okay. asked for it. Vi skal meget nok lidt. You're back. Den er nok kun god senere. Eller den er kun god senere. Så den skal væk. Så tager vi bare det der. Raid Leader. The Backstab. Ja. Yeah. Sun Fury Protector. De er da godt nok opdateret, fordi... Altså... Fra sidst jeg spillede det, det der så meget kønnet ud. Og det der ser virkelig meget kønnet ud. Det var ikke det. Hello. The pleasure is mine. Go. Ja, det går meget. En modstander, ikke en modstander. Ja, I ved, hvad jeg mener. Det vidste jeg ikke. Vi lukker lige porten, vi vil ikke have gæster. Nå. What? Skete der? Hvad gjorde der? Add a random minion to her. Cost 3 or less. Okay. Animationen til den var rimelig sej. Someone call for the doctor. Shields up. Den her modstand har godt nok nogle gode kort. Here we go. Det er jo ikke så meget for. Men det er okay. Vi har godt nok 2 høje kort her. Begge 2 rigtig gode. Den er også nok lidt før. Og vi kommer lidt til. Hvis vi kommer dertil, fordi det ser godt nok ikke lovende ud det her. Så kan jeg vælge, om den skal have flere liv, eller der skal bare komme noget, eller mere skade. Jeg tror bare, der skal komme noget og hjælpe den her til at starte med, fordi når så smut den der sådan mere, der sådan bliver styrket. Ja. Fordi når den der sådan er blevet smidt, så kan den der smadre den der, så face, medmindre der kommer et eller andet godt kort nu. Som eksempel det der, fordi så kan den måske gå down. Powering up. Portals online. Så kan den stadigvæk det der kort tilbage. Så skal jeg nok ikke forlade et eller dem der i live. Kost bare assassinate en af dem, men det tror jeg måske er lidt dumt. Jeg kan også vælge gøre... I got this. Så er det et guldkort. Rip. Guld kvindekort. Mennesker synes, at tingene er blevet for rimelig gode til at animere. Jeg er i hvert fald ikke ude af den lige med det samme. Fire! Begge to dø, så er det værd. Det er det værd. Nej. Nå, det var heldigvis kun en skade, men den skade kunne måske have hjulpet mig senere. Well played. Nå godt.
go. Job done. Behold the might of Stormwind! Assassinator, ja. Så skal jeg nok assassinate den der. Det var nu egentlig en ting. Så den har 2 skade. Det vil sige, at jeg kan gå på der, og så 2, og så nok den. Og så 4, 5, 6, 7, 8. Så vil jeg dø. Nok den der. Ja. So Bliver også many dø. options. Jeg tror, jeg kan vinde den her. Det ved jeg i hvert fald skal smide det. Den her. Så nu. 4, 5, 6, 7, 8. So many options. I must choose soon. I give up. Det var lidt irriterende, den her.